Jamen, velkommen til det her online foredrag, der hedder Jakob vil altid være vigtig i mit liv. Altså ikke mit liv, men det er Camilles liv, som får lov at fortælle sin historie her lige om lidt. Jeg er Susan fra Hjerneskadeforeningen, og jeg har besøg af Camille Jørgensen, som er pårørende, og lige om lidt vil hun fortælle sin historie. Men inden vi sætter i gang, så har jeg lige sådan lidt praktisk og teknisk og sådan noget. Vi kan ikke se og høre jer. Det er kun jer, der kan se og høre os. Så hvad I laver, det er om jeg tøj på, alt muligt, det betyder faktisk ikke noget for os. Hvis I egentlig ikke gider at se på os, det er også okay, så bare luk øjnene og lyt efter. Det er der nogen, der foretrækker altså bare at nøjes med lyden. Så gør I selvfølgelig bare det. Det bliver optaget, og det gør, at der er også mulighed for, at I kan se det igen på et andet tidspunkt, og det kan også være, hvis man af en eller anden grund bliver nødt til at logge af, eller taber koncentrationen, eller falder i søvn, eller hvad det nu skal være, så er der mulighed for at se det igen, og det kan også bare være, at det har været, der er blevet sagt noget, som var så super godt eller spændende, at det vil I godt vise til andre, så har vi altså også den mulighed, fordi vi lægger det ud på vores platforme også bagefter. I kan stille spørgsmål ved at bruge den her Q&A-funktion, der er, den kan jeg se, der er flere af jer, der allerede har fundet. Dem holder jeg øje med og samler op på, og så til allersidst, når Camille ligesom er færdig med at fortælle hende sin historie, så begynder jeg at stille hende spørgsmålene, og jeg skal nok sørge for, at, ja, nu skal man passe på, hvad man lover, men jeg plejer at nå at komme alle spørgsmålene igennem. Det hele kommer til at tage maks en time, så stopper vi som regel. Det var lige den del af det. Og ellers så vil jeg lige om lidt give ordet til Camille. Og jeg kan lige fortælle, at Camille lærte jeg at kende i forbindelse med, at jeg lavede interview til den her bog, som vi lige har udgivet om sex og kærlighed efter en hjerneskade. Camille er med i den her bog som en af vores cases. Godt nok anonym, ligesom alle de andre cases, men nogle er så blevet lidt mere anonyme end andre. Man kan sige, at Camilla og Jakob hedder i bogen Mille og Jesper. Det havde de fleste, der kender jeg nok godt regnet ud, hvis det var det. Men der har sådan været lidt forskel på, hvor anonym man gerne har ville være, kan man sige. I forbindelse med udgivelse af den her bog, der har Camille faktisk også været så sød, at hun har stillet sig op og fortalt sin historie igen og igen, for ligesom at skabe opmærksomhed. Og vi har været i radio og tv, og du har været i flere ugeblade og alle mulige spændende ting. Så du har i hvert fald fået øvet dig i at fortælle din historie, må man sige. Men ellers så vil jeg bare sige velkommen, Camille. Jeg ved, at det ligesom lidt er din debut med sådan et foredrag. Men det er jeg sikker på, at nok skal gå, og nu lukker jeg ned for mig selv, og du får ordet. Ja. Tak, Susanne. Jamen, som sagt, jeg hedder Camille. Jeg er 52 år, og jeg er pårørende til Jakob, som fik en blodprop for 7 år siden. Jeg vil lige for starte med at fortælle, hvordan jeg mødte Jakob, og hvor vi var før, og hvad der så skete. Jeg kommer fra Odense og flyttede til Svendborg, og jeg kendte ikke nogen hernede i Svendborg, jeg havde ikke noget netværk hernede, jeg flygtede lidt fra Odense, og jeg møder en rigtig sød veninde hernede, og flytter sammen med hende. Og da vi så skal holde housewarming, mig og hende, så har hun jo et netværk her i byen, og hun inviterer faktisk Jakob til vores fest, og det er der, jeg møder Jakob. Og jeg bliver meget forelsket i Jakob, jeg bliver meget betaget af Jakob. Og nu står, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set de artikler, jeg har været med i, men der står, at samme nat tog jeg med ham hjem. Det passer ikke, men... jeg meget kort tid efter, vi havde mødt hinanden til festen, der inviterede han mig hjem og se hans fantastiske hus. Han boede på landet i et sådan et selvbyggehus, og Jakob var en ekstrem handyman. Altså, han kunne lave alt, og han kunne bygge alt. Og han
var meget, meget kreativ, også i sine tanker. Han havde en masse idéer, og tit og ofte så kunne han sidde en hel aften og skrive og tegne, og 3 dage efter så byggede han det. Og det var også sådan, vi boede. Det var sådan noget af det, vi boede i, det var meget alternativt. Altså, hvis man synes, der manglede lys, så lavede man et hul og et vindue. Altså, så var det. Vi gik begge to på arbejde. Jakob, han arbejdede som murarbejdsmand, og jeg arbejdede som pædagogmedhjælper. Og det har jeg tit tænkt sidenhen, at det måske var meget godt. Jeg arbejdede med psykisk og fysisk handicappede unge mennesker. Og det skulle sidenhen faktisk være noget af det, der kunne hjælpe mig i det, jeg kom til at stå i. Vi er meget forelskede, og jeg føler, sådan, at vi er meget betaget af hinanden. Altså, jeg er uddannet maler, og jeg har også altid været meget kreativt tænkende, og jeg elskede også det her med at skabe og gå på loppemarkedet og finde møbler og male dem og lave dem om og rive en væg ned, sætte tapet op. Og så havde vi også begge to en passion for at have dyr. Så vi nåede at kende hinanden, eller vi kendte hinanden i 1 år og 8 måneder, og på det år og 8 måneder, der havde vi simpelthen fået os en lille bondegård. Vi havde hængebusvin, vi havde høns, vi havde kæmpe kaniner, vi havde får og lam og ja, katte, hunde, you name it, altså. Og så havde vi drivhuse, hvor vi dyrkede tomater, agurker, hvad man nu gør. Og det var sådan, jeg også en af Jakobs store passioner, det her med at dyrke grøntsager. Og i det hele taget var han sådan meget, han var meget naturmenneske også. Altså, han tog mig rundt her på Sydfyn og viste mig nogle steder. Altså, jeg troede, jamen, det var helt fantastisk. Det var det. Så sker der det den 12. marts klokken 5:30 cirka. Vågner jeg i min seng, eller i vores seng, ved at Jakob sidder på sengekanten og ligesom sådan raller, eller han sidder sådan og laver sådan noget på sengekanten. Og jeg vågner op og tænker, at han sover, at det er noget, han gør i søvne, så jeg tager sådan fat i ham og vågner op, Jakob. Og så rejser han sig op, og så staver han ud af soveværelset, banker ind i døren og ud på toilettet og knalder døren op. Og jeg tænker, han går i søvne, så jeg farer jo efter ham og kommer ud på toilettet, og der står Jakob og tisser ud over det hele. Og jeg, altså det her, det er jo tidligt om morgenen, jeg var stadigvæk et eller andet sted. Jeg var lige vågnet. Og jeg tænker, hvad laver han? Hvad sker der? Og min reaktion er sådan lidt at skille ham ud og sige, hvad fanden laver du, mand? Altså, så vågn dog op! Og Jakob vender faktisk rundt, så jeg slet ikke når at få kontakt med ham. Jeg når slet ikke at se hans ansigt. Og jeg står ude på toilettet og tænker, hvad sker der? Og Jakob, han går ud i køkkenet og mig efter. Og da han når sådan igennem køkkenet og ud på ryggen og vender om og kommer tilbage mod mig, er det faktisk første gang, at jeg ser hans ansigt, og første gang, jeg sådan tænker, der er noget galt. Han var helt bleg, og hans øjne, de var ligesom sådan, jeg kan jo ikke sige, de var væk, men han, altså, de var helt, han var helt fjern. Altså, og jeg tager sådan fat i ham og siger, Jakob, vågn op! Og han kigger, altså, han kigger hen over hovedet på mig. Der er slet ikke nogen kontakt. Og lige det, jeg gør det, så falder han om. Og falder ned på gulvet. Og går fuldstændig sådan i krampe. Samtidig med, at jeg tænker også, det er noget angst eller et eller andet. For han begynder simpelthen at hive fat i stole og benet på vores køkkenbord. Og det hele det vælter rundt. Altså tingene vælter rundt. Og begge vores hunde, som jo lå ude i gangen og sov,
de står jo og gør helt vildt, ikke? Altså, hvad sker der? Og jeg har sådan fat i ham, og jeg tænker, og vores telefon ligger er oppe i vinduet, og jeg får fat i telefonen, og det første, jeg tænker, og det har tit undret mig over, men det er, at jeg skal ringe til naboen. Naboen var også nogle af vores bedste venner, men jeg skulle ringe til naboen og sige, at han skulle komme og vække ham, for jeg vil ikke vække ham. Og lige i det, mens jeg sidder og faktisk skal finde hans nummer, så går det op for mig, at der er noget galt. Altså, at Jacob, sidder faktisk halvt nede på gulvet og holder fast i Jacobs hoved. Og han er helt panisk, men der går det sådan op for mig, at han ikke bevæger sin arm. At det er den her arm. Og min mor er faktisk død af en blodprop i hjertet. De første, altså det var hendes tredje blodprop, og jeg kunne nemlig blodpropper det her med, at hun blev lam i armen, at hun ikke kunne mærke sin arm. Så det sidder her, tror jeg, at det er det første gang, jeg tænker tanken, at der er noget galt, at Jacob ikke bevæger sin arm. Og så ringer 112. Og jeg nærmest skriger, tænker jeg, det er sådan, jeg husker det meget svagt, at det går så stærkt. Og ham i ambulancen, han siger, spørger mig om nogle ting, og jeg svarer ham, og han siger, prøv at høre, vi er på vej, og det går, og vi skynder os alt, vi kan. Og han er rigtig, rigtig sød, ham jeg snakker med, og siger, gør sådan, og bare roligt. Og han fortæller mig hele vejen, hvor ambulancen er. Nu kører de ind i den by, og nu kører de ud af den by, og nu er de der og kører ind i den by. Og så siger han, nu kan du høre dem, nu er de nede i jeres by, og nu drejer de op ad vejen. Og så siger han så til mig, at jeg skal lige give slip i Jacob og tage hunden og lukke dem ind i soveværelset, og skal sørge for, at hoveddøren er åben. Og så kan jeg bare huske at sige til ham sådan, jamen det kan jeg ikke, jeg kan ikke give slip i Jacob. Og så siger han, jo, det kan du godt, bare roligt, altså du skal bare skynde dig, og lige få hundene væk, og få åbnet den der hoveddør. Og det gør jeg jo. Og jeg når dårligt nok, jeg når faktisk lidt tilbage til Jacob, så kommer de farne ind ad døren. Og farne ind ad døren, altså i forvejen havde Jacob væltet møblerne, men det gjorde de også. Og hundene står inde i soveværelset og gør, og jeg er helt i chok. Og så går det stærkt, og de arbejder med Jacob, og de ved bare, at de skal bare lynhurtigt have ham afsted. Og de spørger mig om alt muligt, og jeg svarer, og får en medicin og det ene og det andet. Og så siger hende ambulanceføreren, hun siger til mig, men Camilla, skal du med? Og ja, siger jeg så. Og siger hun, så skal du lige tage noget tøj på. Og så går det op for, at jeg ikke har noget tøj på. Ja, yeah. Og vi kører i hastefart på Odense sygehus, og vi bliver mødt af alle de her mennesker. Det forbereder hun mig på, hun siger, at hun endelig ikke blive chokeret, men når vi når parkeringspladsen, så står de altså ude på parkeringspladsen og tager imod os, og de er mange. Og det kan godt virke overraskende, at man kan blive forskrækket. Og de hiver bare Jacob ud, og de nærmest løber ind med ham, og jeg løber efter. Og så kan jeg huske hende der, det var en kvindelig læge, og hun henover, altså de står jo, og Jacob havde en t-shirt på, og den blev jo nærmest flået af, og de sætter jo gang i alt muligt, og så spørger hende der, og hun spørger mig sådan, må vi give trombolyse, eller sådan, og så står jeg så helt chokeret, og så siger jeg, det ved jeg ikke. Og så siger hun, det er et spørgsmål om liv og død, kan jeg bare huske, hun siger. Og så bliver jeg simpelthen så gal. Så siger jeg, står du og spørger, om han skal leve eller dø? Så siger hun, nej, men jeg skal spørge, om vi må give trombolyse. Og så siger hun, hvis det er, han kan leve af det, så gør du det vel. Og så det gjorde hun. Og så siger hun til mig, at de lynhurtigt skal have Jacob til scanning. Der må jeg ikke komme med. Men der er et rum lige her, og der er jeg velkommen lige til at gå over, hvis der er noget familien, jeg skal ringe til, så skulle jeg gøre det. Og så løber de med ham, og så står jeg over det der rum,
og jeg i chok. Og jeg kan huske, altså jeg begynder jo at ringe rundt til Jakobs familie, men jeg ved faktisk slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg ved ikke, om jeg skal sige, jeg tror, han er ved at dø, eller jeg tror, han overlever. Jeg ved faktisk ikke. Altså, så jeg ringer, og mange af dem, de tager jo ikke telefonen. Det er jo meget, meget, meget tidligt om morgenen, det her. Jeg tror, på det her tidspunkt, der er klokken måske 6. Og der kommer så nogen tilbage og siger, at Jakob han bliver kørt direkte på operation, og jeg skal lige følge med, og så løber jeg jo nærmest med igen og kommer op på den her operationsgang og bliver sat der. Og der var ikke et eneste øje. Det var som om det hele bare var tomt, mennesketomt. Det var meget tidligt om morgenen. Og jeg begynder igen at sidde og ringe til Jakobs familie, og nu begynder de så også at tage den. Og jeg er jo helt hysterisk, altså. Jeg kan huske, at jeg siger til dem, altså, jeg fortæller dem jo, hvad der er sket, og jeg ved faktisk ikke hvad, andet end at han lige nu ligger inde på operationsbordet, og jeg sidder ude foran døren og venter, og jeg ved ikke, om han overlever, eller det tror jeg nok, han gør, men jeg ved det ikke. Men jeg tror bare, de skal komme, og det er sådan set det, jeg tror, jeg siger, for jeg kan faktisk ikke rigtig huske det. Der går 2 timer, faktisk også mere, men hvor Jakob bliver opereret. Og jeg kan huske, at jeg sidder og tæller de der skruer, der er hele vejen rundt i gerægtet. Og venter hele tiden på, at der er en eller anden, ligesom i sådan en amerikansk film, at jeg forestiller mig, at der er sådan en, der skal komme ud og gå ned imod mig, og så kan jeg se i deres ansigt, om det er en god nyhed, eller om det er en dårlig nyhed. Og der sidder jeg. Og på et tidspunkt, så er jeg jo tålmodig, og der går jeg sådan rundt om for at spørge, om der er nogen, der kan bare fortælle mig lidt, hvad der foregår, fordi jeg kan slet ikke være i det her. Og der kommer der så en sygeplejerske ud til mig og fortæller, at de har problemer med at lukke den vene, hvor Jakobs blodprop den har siddet, fordi hver gang de har prøvet på at lukke, så er det som om den egentlig bare popper op længere henne, så de er nødt til at indoperere et gitter. Og det er derfor, at ja. Og så bliver Jakob kørt, altså han overlever, han bliver kørt til opvågning, og der kan jeg huske, at der kommer jeg så med op, og der kommer jeg ind, og Jakob bliver fyldt med slanger, og fyldt med lyde, og det hele er enormt dramatisk, kan jeg bare huske. Og ja, der er folk overalt, og der siger de så til mig, at lige om lidt vil de komme, dem der har opereret ham, og fortælle mig, hvad det er, jeg skal vide. Og jeg afventer lidt, at Jakobs familie skal komme. Men så kommer de der læger, og de fortæller mig, at Jakob han bliver lagt i kunstigt dvale, fordi at de har været nødt til at sætte det her gitter op, og det har de gjort igennem lysken, men fordi at det ikke må hæve, fordi det så kan, at det kan, ja, der kan komme ny skade. Så er de nødt til at lægge ham i kunstig dvale, men han vil overleve. Men de kan ikke sige, hvor skadet han vil være endnu. Så da Jakobs familie kommer, der skal jeg videregive beskeden, og jeg må alle nok, jeg er faktisk så chokeret og stadigvæk så forvirret, at jeg kan faktisk slet ikke, altså det er som om jeg ikke rigtig har, de har forsagt en masse, og de har fortalt mig en masse, og jeg kan simpelthen ikke gengive det. Så jeg må simpelthen bede en om at komme og fortælle det igen til Jakobs familie. Og det er jo dyb sorg, altså Jakob har 2 piger. Jakobs ældste datter er faktisk gravid på det her tidspunkt, og den yngste datter er jo kun 20 år. Og ja, så det er jo rigtig, rigtig hårdt. Der blev grædt rigtig, rigtig meget. Men de tager hjem, og jeg bliver sittende derude, og sidder faktisk derinde, hvor Jakob er i kunstig dvale, og der bliver siddende.
Og det gør jeg i de her 2-3 dage. Så kommer Jakob op på sådan en opvågningsstue, hvor han, eller overvågningsstue, hvor han også ligger i 3 dage. Og jeg kan simpelthen ikke flytte mig. Folk kommer og giver mig mad og tøj, og jeg tør simpelthen ikke gå fra ham. Jeg tænker, jeg har fået simpelthen sådan en chok. Jeg tør simpelthen ikke forlade ham. Altså, jeg sidder simpelthen standby og sover i stolen. Jeg er så bange for at vende ryggen til eller gå ud af døren. Og når jeg så kommer tilbage, så er der sket noget igen. Så der sidder jeg i alle de dage. Så bliver vi flyttet til Svendborg. Og på det her tidspunkt, altså Jakob er nu, han er jo vågnet op, og i starten i Odense, der væltede han rundt i sengen og var helt hysterisk, og som om, at, og det sagde de, var meget normalt. Og først da han kommer til Svendborg, begynder han sådan at falde til ro, men han har fået svær afasi, det vil sige, at han har mistet al sprogforståelse. Og i starten havde jeg rigtig svært ved altså helt at forstå, hvad det var. Men der var faktisk en læge, der fortalte, altså det gav mig et rigtig godt billede inde på neurokirurgisk. Han sagde til mig, forestil dig, Camilla, at vi har et landkort, og Jakob, han kender alle vejene, han kender alle stierne, han kender alle søerne, vandløbene, det hele. Han ved præcis, hvordan han herfra skal komme dertil, fordi han kan tage den og den vej. Og nu lukker du øjnene, og så tager du et viskelæder, og så visker du simpelthen bare 1 minut, og så åbner du øjnene, og det er Jakobs hjerne nu. Han ved, at han står der, men han er usikker på det, han står i. Han aner ikke, hvordan han skal komme den vej eller den vej, for det er han vejene væk. Og sådan var det også med hans sprog. I starten kunne Jakob slet ikke forstå, hvad vi sagde. Det kan han, altså i dag kan han forstå meget mere. Man skal tale tydeligt, og han skal også helst kunne se dit ansigt, men han kan ikke, han har ikke noget sprog selv overhovedet. Han siger lyde, han kan sige ja og nej, men han bytter om på det. Og tit som Jakob er rigtig god til at læse vores ansigter, så nogle gange så gætter han sig. Vil du have, at jeg skal svare ja, eller vil du have, at jeg skal svare nej? Han gætter simpelthen, hvad vi vil have. Han kan ikke læse, og han kan ikke skrive, og vi har jo prøvet med alt det her genoptræning, vi har været igennem, har vi jo prøvet med iPads og alt muligt. Og det giver ikke mening. Det kan han ikke. Så efterfølgende, der er Jakob. Jakob, han er faktisk sammenlagt. Efter Svendborg bliver han overført til Ringe Rehabiliteringscenter. Jeg har lige lidt stikord skrevet ned her. Og der er han i små 3 måneder. For mig var det, jeg tænker, jeg får et chok. Jeg har rigtig, rigtig svært ved at flytte mig fra sygehuset. Min hverdag, den er lige pludselig, jeg står op om morgenen, så drikker jeg en kaffe, spiser et eller andet mad, går tur med hundene, fodrer alle dyrene, lukker det hele af, eller tager bad, tager tøj på, lukker af, tager på sygehuset. Så er jeg ude på sygehuset hele dagen, til Jakob han skal sove. Og så, mens han sover til middag, så kører jeg hjem, sørger for alle dyrene igen, alle lige lidt derhjemme med hundene, får ordnet det, jeg skal ordne, fordi der er lige pludselig rigtig mange ting, der skal ordnes. Som sagt, havde vi begge to jobs, og i et splitsekund, så var vi begge to på sygedagpenge. Så det vil sige, at jeg sad altså lige pludselig med et minus på min konto hver eneste måned på over 6.000 kroner. Der er rigtig mange ting, altså der er familie, der skal ringes til og holdes ajour, der er bare så meget hele tiden. Tilbage til Jakob, er ude ved Jakob hele eftermiddagen, hele aftenen, spiser aftensmad derude sammen med ham, kører hjem, lufter hundene, går i seng, og næste dag gør jeg det samme.
Jeg havde rigtig, rigtig svært ved at være hjemme. Jeg havde rigtig svært ved ikke at være ved siden af Jakob. Og jeg ved, det var nok ikke så sundt, tænker jeg. Så skal Jakob til at hjem på prøve. Og han bliver langsomt udsluset jo. Og jeg kan huske, det er en fredag, og det er første gang, han ligesom skal hjem. Og bare lige nogle timer. Og vi har glædet os helt vildt. Altså, jeg har jo inviteret hans døtre. Eller inviteret. Altså, de måtte jo komme og gå, som det passede dem. Men der kommer han så hjem for første gang i rullestol. Jeg havde glædet mig helt vildt. Jeg havde glædet mig rigtig meget til at han skulle se hundene, til at han skulle se alle dyrene, til at han skulle komme hjem i sit hjem. Det var han så nogle timer, og det var bare hyggeligt altså. Og så blev han hentet og kørt tilbage. Og så weekenden efter, gjorde man det samme. Og det kan jeg egentlig ikke helt præcist huske, hvor lang tid det står på. Men i hvert fald så kan jeg huske, at så nåede vi dertil, hvor han ligesom skulle prøve at være hjemme. At spise hjemme og sove hjemme. Og det havde jeg jo glædet mig til, fordi der kunne jeg også mærke lidt den der med, at vi var jo ikke en time ude på sygehuset. På sygehuset, der gik jeg sådan meget op i rollen, at jeg var en rigtig god kæreste. Jeg passede rigtig, rigtig godt på min kæreste. Jeg var en god, solid plejer også. Og jeg deltog aktivt i hans, i hans træning. Jeg var også rigtig god til at gå ture med ham, så han kom ud og fik frisk luft, og så han fik oplevet noget, og jeg var god til at underholde ham. Jeg begyndte faktisk også at gå ture med en af de andre, der lå der, som ikke fik ret mange besøg. Jeg tænkte, det er da søn, hun skal da også ud, så hende begyndte jeg også at køre rundt med en kørestol. Jeg havde glædet mig rigtig meget til, at Jacob han kom hjem, og også fordi jeg tror, jeg glædede mig til denne her med at bare være os og give ham en krammer, være lidt mere tæt, være en kæreste. Fordi det gjorde vi ikke rigtig ude på sygehus. Der var jo også mange andre mennesker, og Jacob var jo ikke, han havde jo ikke en alenestue, han boede sammen med en anden og sådan. Og det er faktisk den overnatning, der går det sådan op for mig rigtigt, hvor skadet Jakob egentlig er. Jeg har jo været med i hele forløbet. Jeg var med til, at han kunne jo ikke spise, han var larm i halsen. Jeg var med til, at sonden kom ud. Jeg var med til, hans første gang, han skulle prøve at synke. Og, altså, men det der med at være intime, Så det var faktisk, jeg kan mærke, at jeg havde det sådan, altså jeg glædede mig til at bare være mig og ham. Og jeg havde ikke noget frygt på det, eller sådan, det kan jeg ikke, det jeg husker. Men så sker der faktisk det, at det sker ikke rigtigt, eller jeg kan ikke rigtigt, eller det virker sådan lidt mærkeligt, og jeg prøver sådan at kysse ham, og det forstår Jakob ikke rigtigt, og han er sådan ligesom, hej, hvad laver du? Det bliver simpelthen så underligt det hele, og jeg kan slet ikke være i det. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvad det er, skal eller ikke skal, og jeg er enormt bange for at overskride hans grænser, det var første gang. Jeg kan også huske de her, jeg havde faktisk også nogle tanker omkring det her med, at jeg var lidt bange. Jeg var også lidt bange for, at hvis jeg gjorde noget, og det kunne påvirke ham. Altså, og det lyder mærkeligt det her, men
Men det har jeg sådan efterfølgende tænkt, jeg har jo nogle gange også været lidt bange for, om jeg kunne komme til at gøre noget, der så kunne påvirke, at han faktisk måske fik en blodprop mere. Eller at han, altså, der skete noget igen. Så der var sådan meget, det var meget ambivalente følelser, der hele tiden florerede i mig. Og så bliver Jacob jo altså, så helt udskrevet fra sygehuset. Og jeg kan også huske første gang, at vi ligesom skulle prøve at være en time sammen. Og det var simpelthen så kajtet. For det første, fordi vi havde jo været, altså sådan har man det jo tit i et forhold. Jeg sover til den side, og du sover til den side. Og de sider, de passede egentlig med Jacobs lammelse. Så første gang, vi sådan prøver at være i seng, og ja, der ligger vi jo så forkert, fordi det var min side, det var hans side, men det her passede jo ikke med hans lammelse. Så det var hårdt, og det var, og i og med det her med, at, vi ikke kunne, at han ikke havde lyst til at kysse, og Jacob, han ville rigtig gerne have, at jeg ægede ham. Men der hvor han er lam, der bryder han sig ikke om at blive adet, fordi det var som om han åbenbart, det føles ubehageligt, han får en mærkelig fornemmelse, hvis man rører ham på hans lamme side, og det finder jeg jo så også ud af, ikke? Altså, og Jacob kan slet ikke give igen, altså Jacob kan ikke være intim med mig. Han kan ikke finde ud af at æge mig, hvis jeg tog hans hånd og sådan prøvede sådan, jamen prøv at se, Jacob, ligesom jeg gør med dig, kan du så ikke også æge mig? Så gør han sådan, hvorfor det? Nogle gange så kunne man jo ikke lade med at grine af det, og andre gange så smertede det jo også, ikke? Og fordi, altså, og sådan stod det på i lang tid, samtidig med, at der var alt det andet, man skulle rydde op i, og der var alt det andet, der skulle ordnes. Så jeg kunne mærke, at jeg fik det mere og mere dårligt, også fordi, at jeg tilsidesat fuldstændig mig selv og alle mine behov. Jeg kunne slet ikke hænge sammen psykisk, altså det kunne jeg simpelthen ikke til sidst. Jeg var ikke sulten. Jeg glemte at spise. Jeg røg rigtig mange cigaretter. Og jeg havde bare lyst til at drikke kaffe og ryge cigaretter. Det var som om, jeg havde brug for noget trøst. Jeg prøvede, altså, jeg føler også, altså, og det er jo ikke det, bogen handler om, og jeg nævner det egentlig heller ikke i de interviews, der har været. Men jeg føler virkelig, at vi blev svigtet af kommunen. Da Jacob blev udskrevet, var der ikke nogen plan, for eksempel der efterfølgende fået at vide, at det skal der være. Der skal foreligge en plan. Det var der ikke. Jeg har selv ringet til de instanser, der skulle ringes til, for at Jacob han skulle fortsætte træning, for at Jacob han kunne få hjælp hjemme, hvis jeg skulle gå på arbejde. Jeg har snakket med, jeg ved ikke, hvor mange sagsbehandlere, og jeg har været så frustreret over, hvordan jeg blev kastet rundt, når jeg også samtidig havde det så dårligt, og skulle tage mig, Jacob. Det har undret mig. Samtidig med det, så kunne jeg mærke, at det, der sker for mig, det er faktisk også, at jeg begynder simpelthen at miste min egen identitet, altså, og det har jeg efterfølgende faktisk er noget af det, jeg har faktisk måttet arbejde med. Jeg kan ikke mærke mig selv til sidst. Jeg er Jacobs kæreste, og det, jeg prøver på at være den bedste kæreste. Jeg er også hans plejer. Jeg har jo overskredet så mange grænser med Jacob, altså jeg har jo skiftet blæ, tørret ham, vasket ham og madet ham. Ja, der sker også det, og jeg tænker jo også, at det viser lidt, hvor jeg var. Jeg begynder simpelthen at bytte rundt på min søns navn i forhold til Jacob. Jeg begynder simpelthen at kalde Jacob for min søns navn, og det kan den dag i dag komme til. Det er simpelthen bare noget, der er inde bag i min hjerne.
fordi på mange områder, så har Jakob mindet mig om at få et nyt barn, eller at det var jo så syg han var, at jeg jo simpelthen blev mor igen, bare på en noget mere ikke særlig rar måde, en meget hård måde blev jeg mor igen. Da det ender, altså jeg føler virkelig, virkelig, jeg er meget, meget ensom. Jeg er meget, meget overladt til mig selv. Jeg har masser af venner omkring mig. Mine venner. Men jeg sidder også nogle gange og tænker, altså når folk de sagde til mig, du skal passe på dig selv. Altså jeg vidste ikke, hvordan. Jeg vidste simpelthen ikke, hvordan. Der sker så det, at langt om længe faktisk får Jakob en hjerneblødning mere, eller en blodprop mere, her i frontalklapperne, men den passerer. Men så sker der faktisk det, at Jakobs læge, han får trumfet igennem, at Jakob kan få et nyt rehabiliteringsophold på Hammel. Og det vil sige, at nu kommer der lige pludselig afstand, og Jakob kommer faktisk væk hjemmefra igen. Og det, der så sker, det er, at jeg har et jobcenter, der sender mig breve og vil have mig til møder. Og jeg sidder inde på jobcenteret og siger, jamen jeg kan ikke, altså hvordan skal jeg kunne passe et arbejde? Jeg har en meget, meget syg mand derhjemme, og der sidder en sagsbehandler og siger til mig, vi behandler ikke jer som... en sag, I er to sager. Så siger jeg, men vi hænger jo ligesom sammen. Det var der slet ikke forståelse for overhovedet. Der sker det, mens Jakob er på Hammel, der skal jeg i praktik, og hun viser mig sådan en liste, og så siger hun til mig, at jeg kan vælge ud fra den liste, og så ser jeg, at der står hospice på, og jeg tænker, jamen det er lige mig. Så jeg starter i praktik ude i køkkenet på hospice, samtidig med, at jeg er derude mandag til fredag. Fredag får jeg tidligt fri, så jeg kan nå hjem og pakke. Og lige sørge for mine dyr og mine hunde, som naboen så passer. Og så tager jeg direkte til Hammel. Og så bor jeg op på Hammel hele weekenden sammen med Jakob. Og kører hjem søndag aften. Tager på hospice om mandagen. Det går helt galt. Fuldstændig galt. Og der knækker filmen for mig. Jeg var simpelthen nede med en depression, og jeg går ned med stress. Jeg får noget, der hedder akut krisehjælp. Jeg kommer simpelthen til psykolog allerede dagen efter, og at jeg henvender mig ved lægen, og får akut krisehjælp hos psykolog. Og det er rigtig godt for mig. Så lige et øjeblik, fordi jeg er nødt til lige at sige, at der er nogen, der skal tisse. Jeg er lige tilbage. Det var bare lige, der var nogen, der snakkede, og jeg kunne simpelthen ikke koncentrere mig. Det må I undskylde. Nu tabte jeg fuldstændig lige tråden. Jakob, han kommer jo så hjem fra Hammel, men der sker en masse op på Hammel, altså det er simpelthen det bedste, der sker for os, eller for Jakob i det hele taget, tænker jeg. Jakob han får så meget intensiv træning deroppe, på alle mulige måder, han sad i kørestol, da han kom derop, han var der i 3 måneder, og da han kom hjem, så var han gående. Jakobs arm er erklæret død, men han har fået mobilitet i sit ene ben, og ved hjælp af sådan en dropfodskinne, der kan Jakob så gå nu. Han var også blevet meget bedre til at være selvstændig i mange ting, altså at selv tage sit tøj på,
lave kaffe, smøre en mad. Der var flere ting, han havde lært deroppe. Og så kommer han hjem, og så skal vi jo ligesom begynde at have en helt almindelig hverdag-agtigt. Det går bare ikke. Altså, det er rigtig, rigtig hårdt. Jeg kan simpelthen ikke passe alt det, jeg skal passe. Samtidig med, at jeg er enormt... Altså, mit hjerte er jo blevet knust. Altså, jeg er jo... Når jeg kigger på Jakob, så var jeg jo stadigvæk forelsket. Når jeg kiggede på Jakob, så følte jeg også ekstrem sorg. Fordi jeg kiggede på en mand, jeg elskede, men det var jo ikke ham. Det var jo ikke min Jakob, der var der. Jakob, som sagt, der byggede og havde idéer og var kreativ, sad lige pludselig og var enormt indadvendt og slet ikke ville noget. Altså, samtidig med det, altså, så er vi meget alene. Altså, Jakobs venner har, altså, de har ikke været der, og de er der heller ikke i dag. Jeg må simpelthen kaste håndklædet i ringen til sidst. Altså, jeg kan simpelthen ikke mere. Jeg føler simpelthen, altså, jeg er så ked af det, og jeg græder hele tiden. Og selvom jeg går til psykolog, og selvom, ja, det er bare så hårdt. Altså, det er simpelthen så hårdt. Og det kan jeg jo også godt sige til jer. Jeg begynder simpelthen også at gå og smådrikke. For jeg har simpelthen brug altså for stimulans. Jeg har brug for noget, der kunne trøste, lukke ned. For jeg kunne simpelthen ikke rumme at være til stede i det her følelsesvold, jeg simpelthen var i. Det var kaos inde i mig. Jeg følte, at jeg var ved at drukne. Og det eneste, jeg kunne, det var, at jeg kunne træde vandet. Fordi det måske lå lidt i ryggraden. Men jeg havde glemt, hvordan man svømmede. Og jeg kunne intet land se. Jeg kunne slet ikke se, hvad retning jeg skulle svømme i. Det var sort, altså. Og det eneste, der et eller andet sted jo holdt mig lidt oppe, det var lidt denne her, at jeg har jo også, jeg har jo en søn, jeg har jo noget i mit liv, som jeg elsker, og jeg elsker også Jakob, så nu kan jeg se, at du dukker op, Susan. Det er fordi, jeg er ved at være der, hvor jeg skal til at så småt begynde at afbryde dig. Men det er jo et sådan lidt trist sted at bryde ind, kan man sige, så jeg vil jo gerne lige have hævet dig op af vandet og kastet et redningskrans ud og sådan noget. Så kan du ikke lige bruge 5 minutter på at runde lidt af og fortælle, hvordan du kommer ovenpå igen? Ja, jeg må tage nogle valg, og det er det, jeg gør. Jeg tager nogle valg, jeg træffer nogle beslutninger. Vi kan ikke bo sammen, Jakob og jeg. For så kan jeg ikke komme tilbage på arbejdsmarkedet. Jeg kan ikke rumme det. Så jeg træffer nogle valg, og det er, at Jakob skal bo i et sted, hvor han kan få den daglige hjælp, han har behov for. For han har brug for daglig hjælp. Jakob kan ikke selv finde ud af, at han skal gå i bad. Han kan ikke selv finde ud af mange hverdags ting. Det kan han ikke. Så jeg vælger at sige, at vi skal bo hver for sig. Det er egentlig lidt i samarbejde med Jakob. Jakob har været inde på et bosted inde i Odense også. Og det er lidt nogle møder, vi holder derinde, hvor vi snakker om det, så vidt vi nu kan, så vidt Jakob egentlig kan snakke om det. Så det ikke bare er noget, der bliver overrumplende for ham. Men han er med i det, og han til sidst forstår valget. Det, der så er i det, det er, at Jakob er jo ramt rigtig meget på sit følelsesregister. Jeg troede jo, at hvis jeg sagde til Jakob, du skal bo et andet sted, og jeg skal sælge dit hus, så ville han jo blive vanvittigt ked af det. Han har jo bygget det hus, han har boet i huset 26 år, men han har slet ikke det følelsesregister. Så han blev ikke vanvittigt ked af det. Han var lidt sådan, nå, så gør vi det.
Jakob bor en beskyttet bolig i dag, han får daglig hjælp. Og det er det, der gør, at jeg lige pludselig kan begynde at koncentrere sig om mit liv, og om at komme op igen, og om at overleve. Jeg har jo boet for mig selv i de fire, jeg har også boet for mig selv i 4 år, og det har Jakob. Og de første 2 år havde jeg det stadigvæk rigtig, rigtig dårligt, men jeg begyndte jo at komme tilbage på arbejdsmarkedet. Jeg begyndte jo at få kollegaer igen. Jeg begyndte at gøre nogle ting for mig selv, som kunne give, altså jeg tog et mindfulness forløb. Jeg betalte det hele selv, altså, for jeg tænkte, måske er det vejen for mig. Jeg fandt simpelthen gradvist nogle ting, som gav mening for mig, for ligesom at få nogle værdier og nogle ting ind i mit liv, så jeg kunne begynde at lære at elske mig selv faktisk igen, fordi det gjorde jeg ikke. Jeg havde simpelthen glemt mig selv fuldstændigt af alt det her kaos. Så på den måde er jeg sådan ligesom kommet op igen. Og det har været hårdt, og det har også været hårdt om at... Jeg er jo der i dag, hvor jeg har givet slip i Jakob. Jeg har givet slip i ham i den forstand, at det sidste år har simpelthen øvet mig i at sige, han er min ven. Han er ikke min kæreste. Det havde jeg rigtig svært ved. Hver gang jeg har taget et skridt væk fra Jakob, så har jeg faktisk følt, at jeg svigtede ham. Og det har været rigtig, rigtig hårdt, men netop også fordi Jakob var, som sagt, alene. Så jeg følte jo, hvis jeg så også gik, så var han jo bare helt alene. Så var han endnu mere alene, og det kunne jeg ikke være bekendt. Så det har været rigtig hårdt, men det har også, jeg har gjort det på den måde, der føltes rigtigt for mig, og det har bare taget lang tid. Og jeg er der i dag, hvor jeg kan mærke, også efter alt det her med bogen og med artiklerne og med at gå tilbage i alle følelserne igen og mærke det hele en gang til, at jeg er blevet så dygtig til at mærke mig selv i dag, der skal noget mere til at vippe mig pinden. Men jeg kan også mærke, at jeg er begyndt at komme dertil, hvor at jeg besøger Jakob fast i hvert fald 1 gang om ugen, og nogle gange 2 gange om ugen, og det kan jeg mærke, det skal til at stoppe nu også. Jeg er nødt til at tage et skridt mere, og det måske skal hedde 1 gang hver 14. dag. Men den der følelse af at svigte ham, har du stadig den? Ja. Så nu når du siger, jeg skal også til at skære lidt ned, jeg skal måske være der lidt mindre, og så må nogle andre tage over, så er det den følelse, du ligesom sidder med? Ja. Tror du nogensinde, det går væk? Nok ikke. Nok ikke. Altså, det ved jeg ikke. Det håber jeg lidt. Jeg synes... Altså det er også, altså det jeg tænker sådan lidt, det jeg tit synes er svært. Altså når der er noget galt hjemme ved Jakob, han bor som sagt i en beskyttet bolig, når der er det mindste galt hjemme ved Jakob, så han har en telefon, han har sådan en handicap-telefon, så har han mit nummer, og så har han hans døtre, og så har han sine 2 søstre. Og er der det mindste galt hjemme ved Jakob, så ringer han på mit nummer. Og er jeg på arbejde, så tager jeg den ikke, men jeg ser det, og jeg ringer lige så snart tilbage til ham, lige så snart jeg kan. Og som sagt har jeg ikke noget sprog, så tit så er det bare lyde. Og så skal jeg gætte mig til, men mangler du kaffe? Er der noget galt? Har du ikke mere cola? og han kan jo ikke sige det til mig. Så tit så er der jo sket det, at når jeg så siger til ham, jeg kommer lige forbi, når jeg får fri fra arbejde. Og det er som sagt derfor, at tit så er det ikke bare 1 besøg om ugen, så er det 2 besøg om ugen. Jeg har for nogle måneder siden, faktisk i februar, der gjorde jeg to af simpelthen et valg. Og jeg ringede til Jakobs familie, hans 2 døtre og hans 2 søstre, og sagde til dem, at nu trækker jeg mig. Nu giver jeg slip. Nu må I tage over. Og jeg sagde til dem, at hver gang der er nogen, der skal sagsbehandle, og alt hvad der skal ske omkring Jakob, det må I gøre. Nu må I tage møderne. Nu må I snakke med folk om det, der skal ske. Samtidig med, jeg sagde
til dem, at fordi jeg kan simpelthen ikke mere være den, der hele tiden skal ringes til, og der hele tiden lige skal købe det, fordi de har glemt det, eller gøre det, fordi det ikke er blevet gjort, eller jeg vil ikke have den rolle mere. Jeg har brugt 7 år af mit liv på det her, og jeg vil ikke have den rolle længere. Nu må Jakobs familie tage over. Og det er der, jeg er nu. Men jeg kan jo godt mærke, at jeg bliver ked af det indeni, når jeg ved, han sidder alene. Det gør mig rigtig, rigtig ked af det. Du nævnte før, Camilla, det her med Jakobs sprogvanskeligheder, og hvordan I kommunikerer. Får han nogen som helst former for træning med talepædagog i dag? Nej. Han er på egen hånd? Fuldstændigt, og det har undret mig. Det er jo også, altså jeg tænker, vi må skrive en bog mere. Men det er jo det, der har undret mig igennem hele det her forløb, at man ligesom, når Jakob kommer hjem, så fortsætter man lidt træning, altså, og så æbber det bare ud, så bliver der ikke bevilget mere, og så er det bare sådan. Det, der også er lidt i det, det skal så også lige siges, altså Jakob er også rigtig god til at sige nej. Det er så også en konflikt, jeg har haft med dem, der passer ham nu, social- og sundhedshjælperne, at han ikke kommer i bad, og jeg siger til dem, jamen jeg kan ikke forstå, at han er hjerneskadet, hvorfor kan I ikke lave en plan, en struktureret ugeplan, sådan så han skal i bad om tirsdagen og om fredagen, fordi hvis han har struktur i sin hverdag, i sin uge, så vil han jo gerne, men det er jo det, hvis I kommer ind og siger til ham, du skal i bad, og han allerede har taget sit tøj på, da han vågnede, så siger han nej. Og det er jo det, hvis de spørger ham, Jakob, vil du gå til fysioterapeut igen? Så siger han nej. Så kommer han ikke til fysioterapeut. Vil du gå til ergoterapeut igen? Nej, siger han så. Godt, så kommer han ikke til ergoterapeut. Det er jo sådan nogle ting, der undrer mig, fordi altså, han er jo ikke umyndiggjort, men han er hjerneskadet. Så hvorfor pokker bliver han spurgt om ting, der kan hjælpe ham? Hvorfor er det ikke bare noget, der sker? Altså, og de ved, han siger nej til alt. Det er jo en del af hans hjerneskade. Vil du have klippet negle? Nej, siger han. Nå. Altså. Men spørger du Jakob hen over bordet? Jeg kan jo vende mig om, og så kan jeg sige til ham, Jakob, vil du have en kop kaffe? Nej, siger han så. Så kan jeg tage kaffekoppen og sige, Jakob, vil du have en kop kaffe? Ah, siger han så. Det vil han gerne. Det er sådan, at vi har en talepædagog med, blandt det publikum, du ikke kan se, som har stillet spørgsmål. Og hun spørger dig, om du har nogen råd eller idéer til talepædagoger i et forløb med folk med afasi. Er der noget, du har manglet fra dem, eller noget, du tænker, de skulle have gjort anderledes? Ikke i starten. Ikke i starten. Altså, jeg synes, at det er jo, altså jeg har jo aldrig prøvet det her før, så jeg ved jo heller ikke, hvad der er rigtigt eller forkert. Men i starten synes jeg, der var rigtig meget, der fik Jakob rigtig meget talepædagog, både i ringe, men også da han kom hjem. Altså det, der skete lidt, og det kan man så sige, måske har vi også bare været en uheldig historie. Fordi det, der skete lidt, det var, at som sagt kommer Jakob hjem uden nogen plan, så jeg får at vide, at jeg selv skal kontakte de her instanser, der skal altså videre træning med Jakob, så finder jeg jo nummeret til talepædagogen i Svendborg og ringer til hende, og så siger hun, hvorfor ringer du til mig? Og så siger jeg, jamen fordi Jakob er jo blevet udskrevet for ringe, og han skal jo videre et videre forløb med noget mere genoptræning. Og så siger hun, jamen vi lukker jo ned. Vores afdeling i Svendborg lukker ned, og det foregår jo i Odense. Nå, så giver hun mig nummeret til Odense, men der er lang tids ventetid. Så der går faktisk et stykke tid, før Jakob egentlig kommer til et videre forløb hos en talepædagog, og det kommer så til at foregå i Odense. Og der tænker jeg sådan lidt, der tænker jeg sådan lidt, at det var for lidt, det der skete. Fordi jeg tænker,
da Jakob bliver udskrevet, skulle man jo måske have sagt, at han skulle til talepædagog 3 gange om ugen. Men han kom til talepædagog 1 gang om ugen i et par måneder. Ingen gang et par måneder. Og så var det det. Så blev det afsluttet. Og sådan føler jeg lidt, det skete meget hurtigt i vores, altså med Jakob, at så blev det afsluttet. Men når du så skulle kommunikere med Jakob, har du så fået noget, du kunne bruge for talepædagogerne, eller har du selv skulle finde ud af det hele og finde ud af, hvad han forstår og hvordan du skal håndtere? Altså, da han gik til talepædagogerne i Odense, var jeg med hver gang. Og der var der også værktøjer til mig. Altså, jeg husker hende kun, hende vi var inde hos, altså det var, hun var dygtig. Og hun, altså jeg var en del af det hele. Altså, og hun prøvede med alt muligt, altså hun havde sådan nogle kort og alt det der. Og vi prøvede som sagt også med en iPad, om vi kunne sådan ligesom hjælpe Jakob til, at han bare skulle trykke på sådan nogle billeder, og så kunne billederne lave en sætning. Men det kunne han faktisk ikke finde ud af. Altså, og den der iPad fik vi faktisk med hjem, og så kunne jeg sidde derhjemme og prøve at øve det med ham, men det ville han ikke. Altså, det var som om, når vi tog ud af huset, så var det fint nok, at han skulle træne. Når vi kom hjem, så var træningen slut. Han nægtede simpelthen at træne med mig. Det hørte ikke til derhjemme, åbenbart. Så det var sådan lidt, det kunne godt være lidt hårdt nogle gange. Også, jeg vil også sige, at i starten af Jakobs sygdom var han faktisk meget udadreagerende. Så det vil sige, at han kunne faktisk nogle gange være meget voldsom over for mig. Og når jeg sagde, han skulle noget, som han ikke ville, så kunne han faktisk godt sådan, altså, enten give mig sådan nogle fingre, eller skubbe mig, eller sådan et eller andet. Eller han var, og så det blev ikke til noget. Altså, jeg prøvede ihærdigt, men nej. Var du bange for ham på det tidspunkt? Nej, jeg har aldrig været bange for ham. Det var jeg ikke. Men jeg fandt mig i nogle ting, der ikke var i orden. Altså, han har aldrig slået mig. Ikke, det er ikke sådan, og jeg var heller ikke bange for ham. Men jeg havde sådan her på brystet, der havde sådan helt blåt mærke her, fordi han havde meget med sådan at sætte nogle fingre, altså at gøre sådan her, så jeg var helt blå her. Og så kunne han jo også godt finde på at skubbe mig, hvis jeg, altså hvis han havde meget med, han ville gerne prøve at gøre tingene selv. Og nogle gange gik det jo fuldstændig galt. Og så ville jeg jo hjælpe ham, og det ville han ikke give mig lov til. Så kunne han finde på at skubbe mig. Men nej, han har aldrig slået mig heller. Jeg har heller ikke følt, jeg var bange for ham. Okay. Altså, vi skal til at runde af, men der var ligesom, der var noget, der jeg hæftede mig ved, da du fortalte. Blandt andet det her, du sagde, at omgivelserne blev ved med at sige, at du skal passe på dig selv, og du var sådan lidt, det ved jeg simpelthen ikke, hvad man gør. Og du fortalte jo også, hvor galt det faktisk blev med dig selv, og mistede din identitet, og levede meget usundt, og så videre, så videre. Og det andet, det er det her, du sagde, i forhold til jobcenteret, hvor du sådan meget tydeligt fik at vide, jamen, I er 2 forskellige sager, og for dig hænger det jo sammen. Det var jo, det er muligvis Jakob, der havde fået den her blodprop, men det var jo jeres sag. Altså, det var ikke sag, det var jeres historie i hvert fald, og det der med, at det sådan bliver splittet op, og behandlet som noget, der nærmest ikke engang hænger sammen, altså hvordan det føles. Så for lige at kæde de 2 ting sammen, så tænker jeg, altså hvordan, når du ser tilbage, set i bagspejlet, hvordan, eller hvad ville kunne have hjulpet dig bedre i den situation, du var i, eller var der noget, du tror, der kunne have hjulpet dig, eller tænker du, måske var der ikke noget, altså, og i forlængelse af det, har du sådan afslutningsvis nogen råd i dag, som du gerne vil give videre til andre pårørende? Ja, altså det, jeg har undret mig over, og det, jeg tænker, det, jeg har også tænkt meget sådan, hvad kunne have hjulpet mig i min situation? Det, jeg har undret mig meget over, det er, at der er ikke et eneste tidspunkt i hele Jakobs indlæggelse, som jeg har skrevet på et stykke papir her, faktisk er Jakob indlagt i næsten 6 måneder. Der er ikke et eneste tidspunkt, hvor at der er personale på sygehuset, der spørger, hvordan jeg har det, eller tager mig til samtale. Det har jeg undret mig over, at der ikke
overhovedet har været noget som helst fokus på mig som pårørende i med en så syg mand. Det næste, jeg så har undret mig rigtig meget over, det er som sagt, at kommunen ikke har en plan, da Jacob bliver udskrevet. Og at som sagt, det er også noget, jeg tænker, at der ikke ligesom fra kommunens side var en, der så tog sig af os, men at vi ikke hed to sager, men vi hed os i sygdom. At man ligesom gik ind og så sagde, det her er det, der kommer til eller skal ske nu. For vi kan få dig tilbage på arbejdsmarkedet, skal vi gå ind og lægge den her plan og gøre det her med Jacob, sådan så at du føler, at... Altså, jeg føler vitterligt ikke, at der var nogen rådgivning, at jeg har selv måtte søge, hvem er hans sagsbehandler. Jeg anede ikke, at Jacob havde en sagsbehandler. Jeg har sådan hele tiden, altså på et tidspunkt, vi havde en rigtig, rigtig god ergoterapeut, der kom hjemme hos os. Og hun ender simpelthen bare med at blive min bedste ven. Men hun, det er faktisk hende, der begynder at tage lidt over i vores sag, fordi hun også stusser sig over, at vi ikke får noget hjælp. Og hun begynder faktisk at indkalde Svendborg Kommune til nogle møder. Og det her, og nu tror jeg, det er løgn. Vi bliver faktisk indkaldt til 2 møder, og de kommer ikke. Altså, det ene møde, det er da Jacob skal udskrives fra Hammel, der bliver der lavet en videokonference, der skal foregå ned på Svendborg sygehus. Der skulle være indbudt 2 fra kommunen. De kom ikke. Den ene havde sygemeldt sig, og den anden havde glemt at melde afbud. Anden gang, vi skal holde møde, er op på svinget. Der står jeg, Jacob og ergoterapeuten i et tomt lokale. De havde glemt at aflyse det. Og ja, og der tænker jeg, jeg kunne godt have tænkt mig, at der var nogen, der havde fulgt os, mig og os. Om det, jeg vil sige, hvad kan mit råd til pårørende, det er, kræv en plan fra kommunen. Lad være at give op. I skal kræve en plan fra kommunen. Det skal de faktisk. Det er lov. Altså, det er faktisk lovgivningen. Og så kræv... Altså, jeg fik at vide, at vi ikke havde nogen hjerneskadekoordinator her i Svendborg. Nu har jeg fundet ud af, at de faktisk nu har de 2. Men da Jacob blev syg, og da vi var i det, der havde de ikke nogen. Og det er det, jeg tænker. Det er jo den person, hjerneskadekoordinatoren, er jo den, der skal følge op på de her mennesker, der står her. Og der lægger du lidt op til faktisk, Camille. Det sidste spørgsmål, du får her, der er blevet skrevet, det er, om du tænker, at man kunne oprette en slags pårørende koordinator, en pårørende hjælper, ja, som ville kunne støtte. Vil det have givet mening i dit forløb? Absolut. Absolut. Altså, det, absolut. Altså, jeg troede jo en hjerneskadekoordinator. Altså, jeg kontaktede jo Svendborg Kommune, fordi inde på deres hjemmeside stod der, at de havde en hjerneskadekoordinator. Jeg kontakter Svendborg Kommune, og personen, jeg snakker med, siger, gud, står det på vores hjemmeside, fordi den stilling er nedlagt for længst. Og jeg var... og sådan nogle ting oplevede jeg. hvor jeg tænker, ja, lige nøjagtigt det her med, at der havde været... En person, og ikke at jeg skulle ligge og ringe til 8, men en person, der havde fulgt vores forløb, Jacobs forløb på sygehuset, og vores forløb, da Jacob kom hjem. Og jeg tænker jo også økonomisk. Altså vi som sagt, vi mister over 6.000 kroner om måneden, fordi vi begge to ryger på sygedagpenge. Jeg skulle et helt år tog det kommunen at behandle, at Jacob skulle have pension. Og jeg ryger ud af mine dagpenges, de der dagpenge, jeg kunne få i et år, og på bistandshjælp. Altså, jeg tænker, det er jo ikke, vi skal ikke snakke økonomi her, men tingene hænger jo ligesom sammen. Altså, hvis du i forvejen sidder og er så hårdt ramt med en syg mand,
og al din økonomi så også lige pludselig hænger i laser, og du også skal tage dig af det, så ramler det endnu mere. Men tror du, Camilla, at alt det her, du oplever og fortæller, at det ligesom er det normale, eller tror du, at du måske har været lidt mere uheldig end de fleste? Altså, jeg tænker lidt, det har jeg jo så hørt efterfølgende. Jeg har jo mødt nogle stykker, der arbejder ved kommunen, og i det hele taget i plejesektoren her i Svendborg, som faktisk, der var en, der sagde til mig en dag, gud, ja, jeg har faktisk hørt om jeres sag, det var jo ganske forfærdeligt. Og jeg tænkte, okay, der er noget, der er gået galt i vores sag, fordi den er åbenbart blevet snakket om. De har fejlet. De har fejlet i vores sag. Så det er jeg ikke i tvivl om. Men, vil jeg så lige sige, jeg er jo med i nogle pårørende grupper på nettet. Og jeg kan simpelthen nogle gange sidde og blive så ked af det, frustreret og vred, når jeg næsten hver dag ser folk sidde og dele, at de har det så dårligt, at de ikke kan få tingene til at hænge sammen. Og primært alle sammen skriver de, at de ikke får noget hjælp. Der tænker jeg, altså jeg har det selv sådan lidt, altså jeg troede, vi levede i et velfærdssamfund. Det gør vi også. Men jeg troede også, vi havde et kæmpe sikkerhedsnet under os. Og det føler jeg faktisk ikke, der var. Og det kan jeg jo se, når jeg sidder på Facebook i de her grupper, og ser den ene efter den anden dele virkelig frustrerende historie. Og de er så kede af det, og så ramte. Og de får ikke noget hjælp. Og jeg kan godt sidde og skrive en kommentar til dem. Og mange kan jeg se, der så skriver også i kommentar. Ja, sådan er det også her. Og min mand blev ramt for 3 år siden, og vi har heller ikke fået noget hjælp. Og jeg tænker, i dagens Danmark, altså hvorfor er der ikke mere hjælp? Hvorfor er der i det hele taget ikke mere fokus på det her område? Det forstår jeg simpelthen. Det tror jeg simpelthen, vi kunne tale om hele aftenen, og dem, der lytter med, har sikkert også rigtig meget at sige om det, men vi har mere end rigeligt brugt vores tid. Så jeg runder lige af, men jeg vil godt have, at du bliver hængende, Camille, fordi der ligger nogle kommentarer, som jeg lige synes, du skal se, inden vi lukker det hele ned. Jer, der er med, I må gerne blive hængende, men så vil I tale om det, det gør sådan set ikke noget. Men jeg vil lige sådan slutte af, fordi nu har vi altså brugt mere end den her time, så om I vil have det sidste med, eller skynd jer videre i programmet nu, det er helt fint. Tusind tak, Camille, fordi at du vil fortælle os hele den her historie en gang til nogen af os i hvert fald, og til alle jer, der var med. Det er altid en fornøjelse. Camille, det som der kommer her, altså der er flere kommentarer, der fortæller, at det er en fantastisk fortælling, og du er rigtig god til at fortælle alle de her ting, og det er jeg fuldstændig enig i. Og så har jeg en her, der skriver, at det er dejligt at høre, at jeg ikke er den eneste, som kæmper for min mand. Det er enormt ensomt at sidde i, tror jeg godt, du kender. Efter 2 år, hvor min mand heller ikke fik en udskrivningsplan fra neuro, har jeg nu fået kæmpet ham i 3 måneders genoptræning på et neurorehabiliteringssted. Det er svært at sige. Nu udskrives han til, at jeg skal tage mig af ham. Jeg har modsat mig, at han skal bo hos mig, men han vil bo her, og derfor er det kommunens valg at sende ham hjem. Altså, der har jeg i hvert fald sådan nogle antenner, der strider, og det kan man jo ikke. Altså, det lyder helt grotesk faktisk. Der vil jeg lige sige, hvis du stadig lytter med, at der vil jeg måske nok overveje lige at tage en snak med vores socialrådgiver og nogle andre for den sags skyld, for lige at høre, om det kan være rigtigt, fordi det lyder faktisk en lille smule grotesk. Men selvfølgelig, alle sager er forskellige, og de behandler det forskellige og så videre, men og lovgivning er lovgivning og så videre, så det er jo svært at sige lige på baggrund af det. Det lyder bare meget voldsomt, at man kan tvinges til det. Og så bliver det skrevet, i Aarhus Kommune har jeg fået at vide, at hjerneskadekoordinatoren blot følger min mand, til han får sin pension, og det fik han 1 år efter fjernelse af hjernesvulst. Det sådan er det jo også nogle steder. Noget af det, vi i hvert fald nogle gange i foreningen taler om, det er det her med, at
Det kunne være rigtig, rigtig godt, hvis koordinatoren også havde en, altså sådan en opfølgende funktion. Fordi at det har man også brug for, tror jeg, både som ramt og som pårørende, at hvis man lige havde automatiseret inde i kalenderen, at 6 måneder eller et år efter, eller et eller andet, lige ringe op og sige, hvordan går det egentlig hos jer, kunne være super godt. Men sådan fungerer det bare desværre ikke. Så ja, jeg ville bare lige have, at du fik kommentaren med. Det ved jeg ikke, om du har nogen tilføjelser til. Ej, men jeg glemte jo at sige, at jeg har jo faktisk ringet til Hjerneskadeforeningen nogle gange under det her forløb, og det var faktisk også, og det glemte jeg jo at sige, det var jo et af de eneste steder, hvor der var nogen, der ligesom prøvede på at hjælpe mig, ikke? Altså, der gav mig nogle sagde, jamen, du skal prøve at tage fat i den, eller du skal prøve at gøre det, eller sådan, altså, det, jeg fandt jo faktisk noget støtte i at ringe ind til jer, ikke? Altså, der var, men der, det er jo det, jeg mener. Det I, altså, når I, jeg tænker, der er jo et eller andet, der halter, hvis at der skal være en forening, der skal sidde og være socialrådgiver, så er det fordi, der mangler nogle socialrådgiver ude i kommunen til det her arbejde, ikke? Det er jo det, jeg mener. Jo, man kan sige, vi kan jo heller ikke, altså vi kan jo ikke ret meget andet end vejlede, og så kan vi vurdere, altså vores socialrådgiver kan vurdere, om der bliver brudt, om loven bliver brudt, men ja. Vi kan jo ikke sige, nu skal I gøre sådan og sådan, eller gå ind og beslutte noget. Altså, vi kan vejlede dem, der kontakter os. Ja. Heldigvis i mange tilfælde. Altså, men selvfølgelig oplever vi jo også, at vi slet ikke kan slå til i forhold til, hvor stort behovet er. Ja. Det tror jeg. Men altså, vi kan jo så lige lave en lille teaser, inden vi slutter af, fordi at, vi arbejder jo lige nu på noget materiale til netop den her første fase, hvor man mangler alle de her informationer og nogen, der støtter, og i det hele taget, hvad er det, der kommer til at ske nu, og hvor skal jeg hen og sådan noget. Og der har vi to i hvert fald talt om, at du måske lige skulle med ind over der og være med til at vurdere, om vi nu rammer rigtigt, og om det var noget, du ville have kunne bruge til noget. Vi er ikke helt færdige med det, men jeg glæder mig i hvert fald til at præsentere det, når vi kommer i mål med det. Jeg tror, det bliver godt. Vi skal ud og lave nogle foredrag til kommunerne. De skal høre de her historier. Jamen, ved du hvad? Jeg tror, at jeg skal lige passe på, hvad vi siger. Men jeg tror faktisk, at de egentlig godt ved alle de her ting. Altså, de har nogle andre rammer at arbejde under. Og ja, alting er jo også afhængig af ressourcer og hvad man har besluttet at fokusere på osv. Men der er jo ingen tvivl om, at der er rigtig mange, der har brug for meget mere hjælp, end de får. Desværre. Ja. Så det tror jeg ikke, vi skal gå dybere ind i her i aften. Jeg tror bare, vi stille og roligt skal lukke ned her. Og igen, tak. Jeg kan se, at vi har stadig tilskuer med. Så, ja. Så der er nogen, der har fået hele snakken med. Men du må have en rigtig god aften, Camilla. Tak, og i lige måde. Og tak, fordi at I ville lytte. Tak for det. Vi snakkes ved. Ja, hej.